Velkommen til, jeg er næsten i ramt den højeste rang i Fortnite. Tjek den her video ud, hvis du ikke har set den, men har ikke vundet at spille i Unreal endnu. Så i dag skal vi have det første win i Fortnite Unreal Rank. Er du ny på kanalen, håber du har lyst til at abonnere, det gratis og kunne være mega fedt. Husk at bruge Golden Jay i iTunes til at sætte enormt meget stor pris på. Hop ind og tjek den her sindssygt fede Golden Jay plakat, der næsten lige er kommet på goldenjay.dk, og lad os ellers bare komme i gang med videoen. Så du skal altså ned og have det første win i Unreal. Men jeg tænker bare, at vi hopper med det samme, og så skal vi så derover til. Så bliver det spændende at se, hvordan det kommer til at gå, fordi altså, de andre spillere, vi kommer mod, det er nogen, der er sindssygt gode. Men noget andet, jeg glæder mig sindssygt meget til, det er den 8. marts, der kommer der en ny sæson i Fortnite. Så hvis du ikke har gjort det, så skynd dig ned og abonner, fordi der kommer jeg til at lave nogle sindssygt fede videoer med alt det nye, der kommer. Men nu skal vi først ned og få Alula alle sammen. Den lander nu. 32. Jeg skal så meget fight dig, og du tager videre. Derover. Han på toppen deroppe. Folk, de holder bare højt med mig. Så lad os lige få poppet der med her, fordi der er en, der er godt vendt på at komme ned. Jeg er lige hen ved siden af. Der er minis der. Skal vi skynde os at poppe. Der er en anden på vej med zipline, kan jeg se nu. Og lige lukke af her. Jep, du var nede for enden der. Der er bare lige sådan fire chest her. Og grappler. Det var lækker nok. Og blå en. To personer skal til at fight nu. Der er en herinde under, så er der altså en derovre. Vi fighter nu. En, der er shockwave ved. Så er det nu. Så bygger du. Du bygger sindssygt meget herinde. Og så. Så er der fight nu. Nej, du skal ikke tilbage. Og du er så snit. Nice, det var første kill. Så lad os lige få. Jeg popper der med her. Og jeg ved ikke helt, om vi skal. Er den der fond, der ligger, eller om vi skal beholde hans striker, vi tog? Jeg tror, vi tager strikeren med. Vi skal også lige huske at få frem match, fordi det er meget vigtigt. Og vi har heldigvis et til medkit, så kommer altså ikke til at dø. Ikke til stormen i hvert fald. Og sådan der. Er det bare videre igen. Så nu er en start, må man sige. Og der er testet ned, der ikke er lootet. Dem kan vi da godt lige tage åbne. Der er et big shield. Jeg skynder så at poppe det med det samme. Og stormen den rykker igen nu. Så det er da hurtigt. Lad os se, er der en flopper her? Vi er der. Der er to stykker. Så tager vi medkit og bruger. Så lige op til den sidste test. Der var ikke noget spændende. Så tager vi floppers med. Og minis igen. Og så er det bare at komme afsted med grappleren her. Og når vi kommer til late game, det bliver sindssygt kaotisk. Det skal nok blive meget sjovt. Lige her frem med det sidste træ. Så er vi fuld træ og fuld sten nu. Jeg får sådan tæt på. Eller er det nede i kælderen? Det kan måske godt være. Det tror jeg, det er. Hvad siger næste zone? Vi skal bare videre igen. Der er en til flopper. Der er faktisk fire stykker. Det er lækkert nok. Så der er to tovers. Så spiser vi den ene, så vi får fuld liv. Og to shieldfisk, det kan vi godt tage afsted for de her miniserier. Der er godt nok fisket igennem her. Og bare fisket alle fiskhuller. Åh, oh, yeah. Så er altså en launch pad mod næste zone, fordi jo længere vi kan komme ind der. Den skyder bagfra. Jo længere vi kan komme den vej ind, jo bedre er det. Men der er en til der. Der er så mange personer, der skyder efter mig lige nu. Og det virker til, at der er en, der er gerne fight. Der er en ny person nu. Nu kommer han for 39. Der er tre personer nu. Og så? Han for 130. Så går du op. Det er virkelig ærgerligt, men jeg tror altså bare, vi tager afsted, fordi der er så mange personer her. Selvom det var lidt ærgerligt nu, hvor jeg ramte en for så meget. Det er altså noget, man skal passe meget på, det er nemlig de der third parties der, hvor der kommer andre personer og blander sig i ens fight. Bliver man bare opmærksom i kort tid, så kan det altså virkelig betyde noget. Så kan man ende med at dø. Det har vi ikke lyst til. Vi skulle gerne have det win. Man kunne også se på hende, vi skød efter. Hun sad og kiggede en helt anden vej, så hun havde fjernet total fokus. Så fik vi altså lov til at ramme ind for 130, så man skal bare være på vagt hele tiden. Og lige få frem med noget metal, fordi jo mere vi kan holde, jo bedre. Jeg tror, der sidder en derovre. Også været en god gang i den dernede. Lad os bare komme over på den anden side her. Tættere på øen. Hvordan spiller dernede? Han får 24. Så får der sig en rift op, så kan vi sætte os ved den her rift her, så de får en til boks ud. Så kan vi bruge den til at rotere til næste zone. Og så en, der sidder helt andet sæt ud til. Vi er nede på, der er 12 personer tilbage alt, og zonen bliver altså mindre og mindre. Nu har han for 49-72. Og der er en oppe på kortet, der har sådan rimelig mange medaljer. Og det er tre medaljer. Lad os se engang. Det er tre medaljer, så en har en medalje. Og den anden, der har en medalje. Og næste zone går altså hele vejen herover til. Og jeg tænker, inden vi tager riften, der tager sted, så lad os lige få farmet fuldsten, fordi mangler altså 120. Der skal bare lige hukkes igennem her. Sådan der, så er vi altså fuldsten. Nu rykker zonen også, så tager vi den her rift her. Og så skal bare flyve godt derindad. Så lander vi her, og vi vil blive sniped i hovedet. Og bussen skal man også passe virkelig meget på. Der kan altså nemt sidde en. Vi sætter os altså her, for så kan vi gå ud og farme den her sten. Ej, der kommer en, der vil fight mig nu. Du har ham for 82. Au! Ej, så dør vi. Øv. Du har ham for 24. Okay, så. Ham for 60. 28. Cracket. Ham for 53. Vi fik dig, for I er sindssygt nok. Og så tager vi
Hej ud. Sådan der. Og Pixel, det kan vi lige få poppet en gang. Så skal vi ellers op med det der keycard der, så vi kan se, det næste zone, det kommer til at hjælpe os sindssygt meget til sidste spillet. Så lad os snuppe der. Og så går vi af her med kortet. Så kan vi altså se, det næste zoner. Man kan se Mega rundt her. Der kan vi altså hyre ham. Så hvis vi gør sådan der. Sådan altså på vores hold nu. Og lige husk at få farvet Mats igen, fordi vi skal have fuld af alting. Hvor det spiller der. Bare køre væk fra os. Ja, okay. Og det Mega gør som jeg på vores hold nu. Jeg kaster det her clusters der på. Jeg finder sådan noget. Og det kan altså være rimelig godt. Så er det bare, jeg kommer godt ind mod zonen og finde et godt sted at sidde. Fordi lige om lidt begynder zonen der at blive meget små. Vi kan se zonen op på minimap, den er faktisk meget tæt på. Nu er der altså en person der har fået alle medaljer. Vi er også nede på, at der er tre andre tilbage. Jeg tror det bedste at gøre det altså bare at løbe i stedet for at tage det der hoverboard, fordi det larmer altså lidt for meget. Sætter mig i bussen her. Bare en kæmpe fejl i gang. Altså, der er to spiller der. Så er der mig, og så er der en. Jeg tror, det var herovre, jeg så skud fra. Ej, der er blevet Meg her. Øv. Men for den person, der har alle medaljer, det bliver sindssygt svært. Jeg kunne eventuelt prøve at gå hen og prøve at slå det ned. Det tror jeg, vi prøver at gøre. Vi er sådan sindssygt højt op nu. Så er det bare herovre, jeg skal slå. Jeg tror, der er en, der er på vej ned nu. Ej, så kommer du ned. Øv. Han får 72. Og det er med alle medaljerne. Så skal jeg tage push nu. Uran port. Ja, godt nok også. Så vi kan få de her medaljer her. Det er nice. Så tager vi grappleren. Og den der mythic der. Er der stadig medalje tæt på? Jeg ved ikke helt, hvor den er. Den var dernede. Okay, nice. Så har vi altså to medaljer. Ej, så dør vi. På en tredje plads. Øv. Vi er nede på, at der er fem tilbage, og Storm kommer så. Vi skal bare afsted den her bil her. Så går vi ud og bokser os ind her. Prøv at skyde dem ned. Så de kan bruge nogle af deres mats. Der falder den ene i hvert fald. Og de næste personer, de går altså ja, den der vej der, som I kan se. Vi har både Shockwaves og ja, Ninja Turtles Mythix. Vi skal bare afsted, så vi tager den her bil her. Så vil den der køre ind mod zonen. Okay, nice. Den der vil op og have high ground, men altså vores nu. Han får 48, 104. Ja, så må jeg gerne vil lære op. For at blive heroppe. Altså nede på, der kun er to andre tilbage. Og for 49. Skynd mig at spise noget pizza. Nice. Der er der en. Du skal altså ned igen. Ja, de fighter nu. En, der er shockwaver. Og grapple op på mig. Nu skal vi også spise noget pizza igen. Næste zone går tilbage igen. Og yeah. Kun en tilbage. Det må altså. Ja, det er den lige foran. Han får 28. Det er altså hende, der har alle mythix, eller... Hvad er de der medaljer der? Der er ikke så mange match tilbage, det er altså ikke så godt. Vi prøver at gøre noget. Yeah. Og grib. Det lykkes ikke. Jo. Oh, yeah. Please. Jo. Kom så. Du er så slidt. Ja. Det lykkes at vinde i Unreal. Selvom hun havde 4 medaljer, kan jeg se. Okay, sindssygt nok. Og hvis du kunne lide videoen, så skal du give en kæmpe stor like. Og du skal bare sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.